Goddag, mit navn er Kristoffer, og jeg er i gruppe sammen med Mathias og Jakob. Hej. Og vi har valgt, ja, hej. Og vi har valgt side 10 i Iliaden, fra vers 43 til 52. Og teksten det er en epoke skrevet af Homer, og det handler om en præst, som er blevet afvist af kongen Agamemnon. Og det er ham her præsten Krøsus så ikke så fandens fantastisk over, og han bliver sur, og han beder til Apollon. Og Apollon han ser at Krøsus han er sur, og det synes han så heller ikke er i orden, at man afviser en præst af ham. Så han laver sgu lige nogle pestpile, og det starter han så lige med at fyre mod nogle hunde og dyr i kongens land. Så dør baby. Ja, så dør, ja. Og så er der kongens mænd, som derefter bliver ramt af de her pestpile, og de dør så i glade stimer, fordi at de holder ligebål tæt ved hinanden. Så dør baby igen. Ja. Og så er der indholdet, de vigtige personer, det er guden Apollon, og så er det hans præst, bønpræst, som er Krøsus. Og Apollon, der er det mytologiske aspekt det her med, at Apollon han er sundheden og sygdomsgud. Og det er derfor han er i stand til at lave de her pile med pest, fordi han laver bare pest. Det er en ret sadistisk ud, men det er lige meget. Og så kan vi se det her mytologiske aspekt versus det logiske. Den her, hvordan man oplever verden. Det er sådan, at man helst ikke skal krydse guderne, gøre guderne vrede, for ellers så får man pestpil ned imod sig. Det vil sige, at man har den her mytologiske viden, og den bruger man til at forklare nogle dele af verden. For eksempel, jamen, gør en præst sur, og så grunden til, at folk bliver syge, det er fordi man har gjort den her præst sur, og så holder han straffer en. Og så er der nogle, vi fandt også nogle epiton ornans. Jeg er ret dårlig til at udtale, men der er det her med Phoebus Apollon, som betyder rene Apollon, og så er der sølvhvid bue og hurtige hunde. Og den her form, den følger det daktyliske hexameter, hvilket gør, at den kan synges, som så formentlig er blevet. Der har formentlig været en eller anden prestige i at bruge det her. Så har vi også valgt at inddrage det homeriske spørgsmål. Det er muligt, at den her tekst kan være skrevet, også det her tekststykke, måske ikke lige meget det her tekststykke, men at den kan være skrevet af mere end én forfatter. Og hvis man tolker på det her, så er det, at man helst ikke i den her tid skulle komme imellem guderne, fordi guderne så vil blive ret så sure og straffe en. Og det kan man måske se på i dag, som at hvis Jehovas vidner banker på din dør, så bliver man pisse sur og smækker hovedet, eller døren lige i hovedet på dem, og så er man sådan set pisse ligeglad. Det gjorde man ikke dengang. Så havde man i hvert fald problemer, så kunne det være, at man fik pest, men ja, det var det.